Gustav Isaksen, først og fremmest rigtig, rigtig dejligt at se dig tilbage på banen efter det her skadesforløb. Hvordan er det selv at være tilbage og spille fodbold? Ej, det er sgu dejligt, når man har været ude med en skade. Så er det fandme rart at komme tilbage og bare spille noget fodbold. Man savner det sgu, når man er skadet. Det er min første sådan rigtig skade, så man har bare en lyst til at komme tilbage og spille. Og du havde et rigtig, rigtig fint indhop i Rem i nede Frankrig og kommer igen ind i dag. Rigtig flot indhop, konstant udfordrende og får scoret et mål til sidst. Hvordan var det? Jamen igen, det er sådan, når man har så meget lyst til at spille fodbold, så hjælper det en spil. Og er glad for at hjælpe holdet med at score og komme ind og hjælpe. Og hvad med dig selv? Den her preseason, det har jo været relativt kort, og nu venter så Champions League-kamp i næste uge. Hvordan er formen for dig at fortælle, og hvordan ser du det egentlig for resten af holdet? Altså, formen, det kører sgu fint. Vi har haft en god opstart, selvom den ikke har været så lang. Og jeg føler sgu egentlig, vi står meget godt til kampen på onsdag. Og ja, den håber jeg, at det går nok, vi vinder. Ja, netop Champions League på onsdag, det er jo en af de helt store kampe i den her sæson, selvom det også er den første, der sådan rigtig gælder. Hvad går man og håber på og forventer forud for onsdag? Jamen, vi håber selvfølgelig på 3 point, og kunne lukke munden på nogle af dem, der siger, at vi aldrig kan noget i Europa. Så det ser vi godt nok frem til.